Du skal holde dig klar. Nummer 2. Så. Hvad bliver klokken så? Jeg vil lige få. Far, må jeg gerne få et stykke slik? Nej, jeg har ikke nok. Så her får jeg et stykke slik. Det er 171 point. Chili. Ej, bare på sådan, det bliver dyrt. Ja. Vi kan ikke passe, at når hun er 168. Jeg synes, at lige skal flyve herinde. Fordi at Lone er lige i gang med at regne ud, hvem der har tjent flest penge ind til klubben. Så lige om et øjeblik, så kommer der et resultat. Ej, det må jeg lige godt med den der springhals. Ja, det er nok fandme vinde, tror jeg. Det er sådan for sådan en sponsor. Så tror det er vel Emma eller Emma. Det er roset til springning. Ja, det var en bordeauxrød, den skulle gerne være over i Eskus. Skal I hente den? Nå. Sponsorfløsten. Mor er nej, nu lavede vi håndindtræk, og så pakkede det var bare på centimeter springer, så hvis min mor bare siger, at hun får en krone per centimeter, så er det 120 kroner. Mor, kan jeg ud og springe? Ja, så skal jeg springe. Hvad fik hun her? Skal lige snakke, hvad hun fået per centimeter? 4 kroner. 4 kroner, det er sgu flot. Den første spring til Sissel. Det er ikke så meget konkurrence i det, men jeg synes alligevel, det var flot at springe med 20. Sådan. Og så har vi resultatet af årets sponsorrytter. Og det er Emma Fynsk. Er hun her? Ja. Og Emma har tjent 2.826 kroner ind til klubben. Det synes jeg godt, det er Og det er en vandrepokal, så vi satser på, at vi går det op til næste år, og så skal vi have skrevet Emmas navn ud. Nu må vi få den hjemme, og vi får den graveret. Og så til næste år, så skal vi så se, hvem det så får navn på. Ja. Og så vil jeg fortælle, at i alt det her, alle 4 lyttere, de har fået tjent 19.562 kroner ind. Og det er stadigvæk mulighed for at få ting og sager ud, og vi vil gerne have en opbetragtningstur, så vil vi tage det fra herned, og det koster 10 kroner for at få en omgang af springvejen. Ej, tak. Ja, det er det.
Det kan da ufatteligt. Og så pludselig kører stove også.